Jeg hedder Maria, og jeg er lige kommet hjem fra healingscamp med Naim og Peter. Og jeg har fået sindssygt meget ud af det. Altså, det kunne jeg slet ikke i min vildeste fantasi have drømt om så meget. Det har givet mig, jeg har fået rigtig meget energi. Jeg har været afsted. Jeg har fundet noget ro i mig selv. Jeg har sluppet en masse ting, som har holdt mig lidt tilbage, og som har gjort, at jeg ikke har følt, at jeg kunne sådan rigtig være autentisk. Jeg har været igennem meget behandling i løbet af mit liv og sådan selvudvikling. Men det her, det at være afsted 3 dage, sammen med en flok mennesker, som bare vil det samme, gerne udvikle sig og kigge på sig selv. Og den kærlighed, der er i at være en gruppe på den måde. Og de vildeste behandlinger, jeg har fået, både Naim og Peter, har gjort, at nu er jeg kommet hjem igen til hverdagen. Men alligevel, så der er ikke noget, der kan slå mig ud. Den følelse går jeg med. Jeg har også lige tilmeldt mig Naims mesterlærerklasse, så det er fedt. Kun anbefales. Det er en gave at give til sig selv.